Elleby, eller Rakel Elleby skriver: Kære Morten og godt nytår, hvad vil du gøre for, at flere unge bliver politisk engageret i 2020? Jeg synes, der er rigtig mange unge, som er politisk engageret. Og jeg tror, at det sted, hvor vi lige nu ser en stor vækkelse, det er på det grønne område. Derfor skal vi huske, når vi laver politik, uanset om det er på skoleområdet, om det er uddannelse generelt, om det er på klimaområdet, at vi formulerer politikken sammen med folk, i stedet for det med, at det dumper ned som en politisk løsning fra Christiansborg, som et tyv om natten, at vi så laver politik sammen med dem, som skal leve med konsekvenserne af det. Og derfor glæder vi os til at tage hul på klimadiskussionen sammen med, havde jeg nær sagt, Gud og hver mand her i foråret, for at få de bidrag ind til en ny klimahandlingsplan. Og også til at arbejde med et nyt borgerting, hvor borgerne skal kunne komme til orde. Men jeg tror, det starter, engagementet starter i skolen. At vi får åbnet skolen op og får inviteret problemerne og dem, der har dem, inden døre, så de unge kan se og opleve det. At vi får arbejdet med dannelse som en del af vores uddannelsessyn, så man bliver engageret medborger i verden omkring en. Så kan det politiske engagement finde mange veje fra elevers arbejde på skolen, fra engagement i sociale eller grønne organisationer, til den frivillige idræt og det at være træner eller arrangere ting for andre, spejderlivet. Der er mange måder at være engageret på, men man skal møde dem på en eller anden måde. Og hele den her weekend har vi i Radikal Venstre sat i uddannelsen og dannelsens tegn i det her nytårsstævne, vi har på Hotel Nyborg Strand. Og det er ikke for sent at melde sig. Man kan komme bare for en dag og være med til at diskutere også de her problemstillinger med en masse andre engagerede, både unge og voksne.